Der er kommet 3 nye Puma-modeller fra KCH, 125, 140 og 155. I dag der prøvekører vi den største, 155'eren, der yder 160 heste nominelt og 178 maksimalt med powerboost. På trods af at brændstoftanken den tager lidt plads nede ved stigen, så er ind- og udstigningsforholdene rigtig gode. Motorens dieselfilter de er placeret helt bagude i venstre side. Det er et sted, der vil blive skjult af en eventuel frontlæsserramme. Motoren på de 6,7 liter, den er der rigtig god plads rundt omkring, trods det, at det er en mindre traktor. Da det er det samme motor, der bliver brugt i de større Puma-modeller, så må man gå ud fra, at den er på skånejob i de mindre Pumaer. Når man skal rengøre kølerpakken, så er der god mulighed for at åbne aircondition-køleren frem. Så kan man også trække oliekøleren til side, men her kunne det være rart med et lidt bedre håndtag. Ligesom på de større Pumaer, så sidder batteriet desværre stadig på højre side gemt ned bag stigen. Det betyder, at man skal løsne 2 bolt for at komme ind til det, og det er ikke helt brugervenligt nok. Hydraulikudtagene de er placeret på højre side alle sammen. Det gør, at der er plads til en hydraulisk topstang, men det betyder også, at man nogle gange vil skrue om på højre side af traktoren for at få den rigtige vinkel på, når man trækker slangerne af. 4-stolpkabinen her på traktoren, den kender vi fra flere andre case-modeller, og vi kender den overvejende for nogle gode ting. Der er rigtig godt udsyn, lavt lydniveau, og så har vi multicontroller-armlænet, hvor en masse funktioner er samlet til førerens højre hånd. Man kan både ændre kørselsretning, man kan ændre omdrejningstal, betjene hydraulikudtag og hæve og sænke liften med højre tommelfinger, men man kan også lade forautomatikken klare det hele. Det er lettere at aktivere skifteautomatikkerne, men vil man begynde at ændre på frem-bakkeudveksling og startgear, så kræver det, at man lige læser lidt ekstra i manualen. Transmissionen den kender vi også fra de større Pumaer. Det er 19-trins full powershift med 6 bakgear, og der er skifteautomatikker til mark- og vejkørsel. Man skal lede lang tid for at finde nogle afgørende forskelle mellem de 3 nye små Pumaer og så de store, vi allerede kender. Det er jo samme transmission og motor og førerkabine. Førerkomforten og brugervenligheden den er høj. Men man skal også tænke på, at en traktor i den her størrelse, der er nok flere brugere, der vil efterspørge en dør i højre side. Pumaens kompakte mål, det gør den velegnet som all-round traktor på mindre landbrug også. Men dens ydelse og dens mængde af udstyr og muligheder gør, at den sagtens vil kunne henvende sig til større landbrug også.